3-0 mod AGF, er det et fair resultat? Vi bliver straffet rigtig hårdt i første halvleg. Og vi kan jo godt se, at de spiller et højt gear og boldfaste og har nogle gode løb fremadrettet. Så kan man da godt sige, det er fortjent. Altså. Er der bare en niveauforskel? Altså, man bliver straffet hårdt i dag. Jeg synes også, at vi har til tider spiller frisk til og lukker af i anden halvleg, men der er kampen også delvis næsten slut. Ikke? Så, der kan man sige, det er lidt på en billig baggrund, men det er en lidt ærgerlig start, og jeg er ærgerlig over, at vi ikke holder bedre fast og ikke spiller med mere mod. Der er to kampe tilbage af efterårssæsonen. Hvad kan I tage med herfra? Nå, altså jeg synes, vi skal tage mere med fra de foregående kampe, hvor vi har stået bedre sammen, stået tættere i kæderne og holdt bedre fast i kuglen. Det var ikke så god til i dag, synes jeg. Men altså, en enkelt svipser ud af en 4-5 kampe, det må vi må glemme den kamp her, og så se frem mod Skive og Kolding.